Hej Jesper! Jesper, jeg skal op ud og købe shorts til dem. Nej, men jeg sagde mig. Jeg sagde godt det, jeg sagde både det. Men jeg sagde meget godt det, jeg sagde både det. Jeg sagde mig. Jeg sagde både det, jeg sagde bare både det. Så både det. Nej, men jeg sagde både det. Jeg sagde meget både det. Men jeg synes både mig. Jeg sagde både det. Jeg synes meget både det igen. Jeg sagde både det. Jeg siger mig. Jeg sagde mig. Jeg sagde mig og mig far. Din mor og far? Nej, Maja er jo mor og far. Maja? Ja. Når Maja er hjemme til mor og far? Jamen, og så siger det mig, og så er det siger sammen med jorden og Rasmus Jorden. Jesper, kan du have en god dag? Det er dig.